Ej, Jonas! PK Justus. Det har jeg fået at vide, det kunne være fedt nok at komme i lære som læsningschauffør. Jeg er lidt nervøs, men det er jo godt fint på skolen, og de sagde, du bare gå ind, vær dig selv. Men det tror jeg fandme ikke, jeg kommer langt med. Jeg skal ind, så skal jeg have snakket med direktøren. Jeg har fået at vide, at der er en makker derinde. Han hedder Kasper. Han skal lære mig at være lærling. Jylland! Goddag. Velkommen. Det er jo fordi, jeg har hørt, at her vil sådan set være rimelig fed at komme i lære. Jeg plejer at være superstar DJ. Jeg vil gerne ud, spille ud af nuller. Og du har været på skole? Ja, jeg har været på skole. Jeg har lært at bakke, og jeg har lært at holde frokost. Det lyder også til, du skal lære at være rigtig chauffør. Så inden vi gør mere, så skal du en tur ud og trille sammen med vores elev, der hedder Kasper. Er han bedre end mig, tror du? Kasper, han er herinde. Det er dig, der skal være min makker. Kan du bakke op? Men direktør, jeg nuller bare lidt rundt med ham. Og så jeg kommer tilbage senere. Men fanden, det er sgu da sådan en helt ny vogn. Hvad skal vi lave? Jeg har noget træ om bagpå, jeg skal sætte af. Jeg troede, det var fjernsyn og DVD-afspiller. Ikke dem her, for de kører ikke så langt, så vi sover ikke i dem og sådan noget. Jeg har taget DVD'er og alt muligt med. Har du det? Ja. Om på skolen, der har vi også kran. Ja. Så jeg har kigget på kran. Det er bare almindelig arbejde. Du kan bare møde ind, køre. Det er sgu da fint. Så kan jeg være superstar DJ i weekenden. Gennemgang af lastbil. Den her type lastbil, det er sådan en med kran. Det kalder man en kranbil. Det er noget god gammeldags krydsfiner. Det er træ fra Sverige. Dejligt træ. Den kan holde til alt muligt. Jeg vejer i hvert fald næsten 100 kilo. Den, prøv at se her. Den er ligeglad. Manuel minitrucks. Hvor jeg så får jeg køre kran her på. Det er en spyf. Så kører du den ind til aflevere. Leverer varen. Jeg har 3 pakker med træ. Hver pakke, den vejer 6-8 tons. Tung træ. Skal vi have hjelm på? Hvorfor fanden skal vi have hjelm på? Hvad fanden er det for en rød pigefarve? Ja, jeg har lyst. Jeg løsner den. Hvad fanden mener du? Har du styr på det der, eller? Det er bedre, du gør. Jeg har ikke Jamen, jeg har noget her. Seneste hentebetændelse. Kender du det? Nå, det der, det kunne jeg... Ja. I hvert fald 8 tons per pakke. Nej, så slemt er det. Det tror jeg. Men jeg har lige forklaret lidt om, og så tager man den der pys på, ind under, løfter op. Vi bruger stropper så. Ja, men det ville jeg heller ikke have gjort. Jeg ville hellere have brugt stropper. Ja. Jo. Men glemmer du, og den kan kun tage 2 tons. Ja. Og det her, det vejer, det er jo 8 tons hver. Men også bliver kaffe, sker det alt farligt. Jeg er sgu da ikke bange for det. Det er da bare... Der er ikke nogen grund til at miste 2 lærlinge på en dag. Kasper, den siger sådan... Nå, det er dig, der gør det. Ja. Men det er de der støtteben, det skal køres ned. Hvis du er lærling, så må du ikke bruge kran uden støtteben. Prøv at se, om vi får til at fungere. Ja, skal jeg gøre det? Nej, det er fint. Du har handsker på. Fint. Så når man mødes med de andre der, måler man så kran. Det kunne altså være fedt nok. Ja, det kunne være lige ind på en resteplads og lige ind og måle kran med alle markere. Ja. Fint. Det kunne den ikke. Så fik du lige noget mad, Ja, det er dejligt. Ja. Du er lærer her, ikke? Hvor lang tid er man det? Cirka 2,5 år. Altså, jeg har prøvet at køre lidt jo. Jeg synes jo fandme, det er nemt. Jeg er oppe fra Jylland jo. Det er jo det. Så vi er vant til altid at bakke materialer. Ligger du kun og kører rundt i Danmark, eller hvad? Ja, jeg gør. Okay. Man skal jo huske på, at når man kører til udlandet, så er det jo meget... Man er jo kun sig selv, mere eller mindre, og alle de andre chauffører. Ja, det er ikke fedt nok. Du er ikke... Jo. Når har du ikke en makker med? Nej, du har ikke makker. Jeg vil have dig med som makker. Men fanden, direktøren er han fed nok, eller hvad? Han er hyggelig. Kan han overhovedet køre lastbil selv? Han ligner ikke en, der er pissegod til at køre lastbil. Det tror jeg, han er. Tror du det? Ja, det tror jeg. Tror du det? Kan du ikke lige vise mig rundt? Jo. Jeg skal se, om det er det rigtige sted for mig. Det lugter af gummi. Hvad fanden er det der? Hold da kæft, en stor, fed vaskehal. En lastbil-vaskehal. Det har jeg aldrig tænkt over, at det fandtes. Så er okay, det er værksted. Fint. Det er sgu da foran, du åbner altid. Det er Volvo. Ja. V12. Her vil jeg fandme gerne være lærling. Så kan vi være makker. Ja. Så kører vi fandme til Spanien. Henter appelsiner, kommer hjem. Hvad skal vores firma hedde? Booster Boys. Booster Boys! Ja. Så har vi der. Det er kraftedeme ligesom at skulle til eksamen med det her. Du siger til ham, at jeg er god. Du går først. Ja, jeg står på først. Okay. Ja, du går bare, gør du ikke. Ja, du siger det bare. Det kan han godt finde ud af. Jeg vil gerne snakke lidt med Kasper om, hvordan det er gået. Og så... Det har vi jo sagt, at det gik fint. Jeg har været i skole Jeg har været derude 2 dage. Det er ikke sikkert, det er gjort helt med det. Så jeg skal mere i skole. Det er rigtig vigtigt, at du går på dit grundforløb og får en rigtig god start på din uddannelse. Og hvis du har interessen for dig, så vil vi rigtig gerne tale videre med dig. Nå, men det ved jeg. Jamen, så jeg skal tilbage i skole. Aftale. Tak skal du have. Det er en aftale. Men det lover du, at jeg kan komme tilbage? Ja. Og være med Kasper? Jeg skal bare lære det med kranen. Ja. Booster Boys, mand! Vi ses for fanden! Hold kæft, det var nemt. Tak for hjælpen, mand. Velkommen. Det var fedt. Men hvad fanden, mand? Så skal jeg til at gå i skole. Det var fedt nok. Ja, det gør det. Og det er alt det lort, der ligger forud.
fed nummer.